Hej sammen og velkommen til den her video. I den her video der kommer I til at se, hvordan jeg lagde min uhyggelige Halloween makeup, som jeg havde på i videoen, jeg spiser Halloween mad i en hel dag. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang. Jeg har været meget i tvivl om, hvad jeg skal lave for et Halloween look, for jeg synes, der er rigtig mange ting, man kan gøre. Plus, jeg vil ikke gå rundt med alt muligt alt for meget, fordi jeg skal det på hele dagen. Så jeg har tænkt på lidt ala det her billede her, men i stedet for blå i ansigtet, så vil jeg hvid i ansigtet. Okay, og jeg har en lille spejl her, som jeg kommer til at kigge ned på, hvis I synes, det er mærkeligt at kigge et andet sted hen. Så jeg har været nede og købt noget forskellig maling til at kunne male mig selv i ansigtet. Jeg har købt en blå, og jeg har købt en sort, og jeg har købt en hvid. Det er meget de der basics. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte ud med den hvide her, så jeg bliver lidt bleg i ansigtet. Jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå, fordi sidste år, da jeg lavede et Halloween look, så jeg købte det helt forkerte maling. Altså, jeg kunne ikke lege ordentligt med det. Det er bare en stor fiasko, det her nærmest. Nu må vi se. Okay, så jeg prøver lige med den her børste her. Skal det være vådt eller hvad? Jeg tænker, vi prøver at kopiere hende her øjenmakeup, for det ser ret nice ud, den måde hun har lavet det. Så jeg har også købt sådan en sort eyeliner, så ligesom at tegne det her ekstra godt op. Okay. Jeg ryster sygt meget på hænderne lige nu. De er ikke helt ens. Det er som om den anden går længere end på næsen, end den skal. Men det er en ret syg eyeliner, den her. Hold da op, den er god. Og det andet øje selvfølgelig. Okay, så det er som om hun får øjenbrynet til at være en del af øjet på en eller anden måde. Så det skal vi også have gjort, så... Hvad gør hun? Hvis jeg tegner hun øjenbryn heroppe også. Jeg ville lidt ønske, der var sådan en tutorial, sådan step by step, men altså... Det er der ikke. Det ligner, jeg har de sygeste øjenbryn lige nu. Hvordan den? Jeg tror, vi skal have gjort eyelineren tykkere, så øjet ser mindre et eller andet ud. Måske hvis jeg tegner øjenbrynene, at det bliver lidt mere sådan... Hun tegner egentlig bare sådan meget lige. Lige en øjenbryn. Jeg tænker altså lige, at vi prøver på øjenvipperne på, for jeg ved virkelig ikke, hvad det er lige nu. Det kan godt være, at jeg lige går ind og ændrer lidt på det her. Jeg tror, jeg laver øjenbrynene om, for det synes jeg virkelig ser dumt ud. Ikke? Man lærer sin fejl. Nå, jeg føler, den sidder der. Så tænker jeg, at jeg lige prøver at fjerne øjenbrynene, og så starte forfra med det. Forfra, så skal vi have hvid igen. Prøv lige at gøre det her hvide under øjet endnu mere tydeligt. Så skal vi have øjenvipperne på underøjet. Og så skal den sidde hernede. Og ja, bagefter så tænker jeg, at vi prøver at tegne læberne og så arne der. Hende her, hun har jo kæmpe læber. Så jeg tænker, at vi bliver nødt til at tegne ud over. Vi kan lige starte med at tegne min egen op, og så kan vi altså tegne ud over det. Velkommen til klovnen Rebecca. Altså, hold nu, det ser ikke kønt ud det her. Jeg tror lige, jeg skal prøve at finde en lidt rødere læbestift. Den skal være endnu rødere end den her. Sådan. Den her rødere. Ja, ja, ja. Jeg vil gerne have haft endnu mere sådan mørkerød, men altså sådan er det. Okay, nu skal vi til at tegne de her streger. Okay, nu begynder man lige noget, synes jeg. Det bliver bedre og bedre nu. Så skal vi have... Sådan et ar hen over panden her også. Begynder vi med at være der, tænker jeg. Det var så det endelige Halloween look. Jeg håber, I synes, det endte okay. Sådan det her lidt syet dukke-agtige look. Det var altså alt for den her lille korte video. Jeg håber, I synes, den var sjov at følge med i. Og så håber jeg, I måske også kan blive inspireret til at lave et eller andet sjovt Halloween look i år. Og selvom I måske ikke skal ud og tage alle mulige Halloween fester. Men tak fordi I har set med, og så ses bare igen i min næste video. Hej, hej. Happy Halloween! Mwah.